og velkommen til en ny video. I dag skal vi faktisk, hvis vi går lige ud, og hvis vi skal dreje, så skal vi tage en straf. Og ja, det er egentlig det. Og så skal vi gå op i skoven herovre. Og ja, nyde videoen. så det du siger, vi skal, det er, at vi skal have en challenge, hvor vi kun må gå lige ud. Og hver gang, hvis vi bliver nødt til at dreje, eller vi beslutter os for at dreje, så skal vi slå med en 6-sidet terning, som viser, hvad for en straf vi må betale for at få lov til at dreje. Mm-hmm. Er det det, jeg skal forstå? Ja. Okay, let's go! Let's go! Betale en straf for at komme til at dreje her, inden vi kommer for ind i for tæt. Hvad synes du? Tænk du bare, du tager en straf nu. Ja. Og jeg synes... For at gå den der vej. For at gå den der vej? Ja, den her vej. Den er ikke med. Okay. Jamen, så jeg lukker lige kameraet, så gør vi lige klar til at tage en straf. Yes. Okay. Så. Jeg kan lige på kameraet, så kan jeg lige læse op, hvad vores straf er. Ja. Det er en 6-sidet terning, så vi har selvfølgelig 6 straffe at vælge imellem. Ja. Slår vi en etter, Ja. så skal vi spise chiliflager. Ja. Slår vi en toer, så skal vi spise peberkorn. Ja. Slår vi en treer, hvilket er min personlige favorit, så skal vi spise en flødebold i 1 mundfuld. Og slår vi en 4, så er der ingefær på spil. En 5'er, spidskommen. Og en 6'er, kanel. Yes. Ja, men der er jo ikke andet for. Jeg tror, du har terningen, ikke? Ja, den er omme bag min rygsæk. Hvad vil du? Det kan du. Okay. Hvad bliver det? Hvad bliver det? Det bliver jo en 4! Hvad var nu, det var? Vi skal have ingefær. Vi skal have ingefær. Oh my god. Det er heldigvis tørret ingefær. Det er ikke helt lige så stærkt. Det er den her. Den her ingefær. Ingefær. Yes, sir. Dun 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 dun. Væk med det. Sådan der. Dun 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 dun. Dun dun dun. Jeg tænker bare, at vi gør sådan her. Lige lidt på fingeren. Ej. Vent lidt, jeg skal lige have dit fjes med på videoen. Hvad synes du om ingefær? Ej, det bliver stærkere og stærkere. Har du lagt mærke til det? Ja. Ej, du spytter ikke lige på min telefon, vel? Nej, jeg spiller på dig. Vi fik lov at dreje jo. Ja. Ej, prøv lige at se, så du fjeset her? Face. Face, en lille spidstud. Der var en mere. Lige her. De har haft travlt, dem der er gået og lavet de der hoveder derovre. Ja. Kan du huske, at jeg prøvede at lave sådan en video med det? Det gik ikke så godt. Nej. Jeg holdt min telefonen forkert, og jeg ser, at vi bliver nødt til at tage en straf igen. Men jeg kan altså... pas på, mand. Altså, vi må jo... Jeg kan sagtens ramme forbi. Kom nu, det kan du da også. Den lille smule, det betyder ikke, at du ikke går lige ud. Okay. Men nu er det altså for alvor. Nu er der ikke nogen fri leg længere. Nej, okay. Det var den eneste chance, vi fik. Det er også bare fordi min tunge, den brænder stadigvæk fra det der ingefær der. Det er super stærkt, mand. Se, nu er det sådan, at det der lige nogle røvballer, og Hvad sker der med det? træet har baller. Hold nu kæft. Nej, ja. Og det klipper vi lige ud. Hvorfor? Fordi jeg kom til at bruge et sprog, man ikke bruger på en børnekanal.
Nå, Vi klipper bare det ud, hvor du sagde, men... men er det så ikke dig til at slå den her gang? Femmer! Grund til at sige, no! Det er fordi, vi fik en 4, men nu fik vi en 5'er. Yes. 1, 2, 3, 4, 5. Godt. Det er sgu da dig, der har tingene. Ja, vi har fået Det klipper vi lige væk. Så sgu da. Skoda. Nå, vi skal også lige finde ud af, hvad var det, en 5'er, ikke? Ja. Ej, det fortsætter bare. Det er spidskommen. Nej! Jeg vil hellere kaste mig sådan ned i skovbunden, end jeg vil have spidskommen. Ja, filmer du lige? Spidskommen! Dun, dun, dun. Fuck dig, terning. Sorry, du er en dum terning. Væk med dig. Er vi klar her? Lige, hvis du kan filme, mens du gør det. Det er sgu da ikke værst. Synes du ikke? Nej. Jeg synes, det smager af... Jeg synes faktisk, ingefær var værre. Ja, ingefær var væsentligt stærkere, men det her, det smager bare af gammel gnu blandet med noget kamelsved eller et eller andet. Det smager... Det smager af spidskommen, det er det smager af. Ja. Okay. Nu må vi gå på slanger. Au. Jeg er glad for, at min rute var lidt mere i den her retning. Jeg synes, du er god til at finde udfordringer til dig selv. Ja, men nu er der jo også kommet et ønske til det så. Ja, det er også rigtigt. At jeg er ude i naturen. Den her video her, den er specielt lavet for at glæde en ganske særlig person i Elliots liv, ikke også? Ja, det er min kæreste. Ja, Kayla. Ja, Kayla. Ja, hvornår var det nu, I blev gift? Da vi gik i børnehave. Ja. Så. Ja, men det var faktisk Kaylas idé, at vi lavede noget herude i skoven. Det er egentlig kun derfor, vi gør det. Altså, det er faktisk også meget sjovt, ikke? Ja. Ja. What? Se lige den der. Den ser sgu da skør ud. Altså, den var der altså ikke sidst. Nej, jeg synes heller ikke, jeg husker den. Heller ikke den der. Nej. Men jeg tror faktisk lige, du drejede lidt der. Lige meget. Okay. Altså, vi skal jo også lige nå at få nogle af de her straffe her, inden det bliver mørkt. Så kan vi ikke se til at filme jo. Så her er der en skillevej. Skal vi ikke slå om vi går den vej, eller den vej? Jo, lad os gøre det. Ja, du slår. Så. Vi kaster nu. Hvad bliver det? Nej, det mener du ikke. Det er ingefær igen. Oh no. Skal vi tage en omkast? Skal vi hugge om det? Hvis jeg vinder, så er det omkast. Hvis du vinder, så er det omkast. Ja. 1, 2, 3, nu. Du vandt. Omkast. Okay. Omkast uanset hvad. Omkast. Og det bliver 2. En 2'er? Det kan jeg ikke huske, hvad var. Peberkorn. Det er peberkorn. Woohoo! Den er jeg god til. Er du det? Ja. Okay, Kan du ikke huske sidst, vi prøvede at lave sådan noget her? Jo. Bare hvor vi skulle finde de der ansigter. Jo. Sådan. Der er meget hyggeligt herude i skoven, hva'? Det er det. Har du lidt peberproblemer deroppe foran? Ja, skal vi ikke have noget af den der medicin, vi har?
Tror du måske lige, vi kan slå en træer? Lad os prøve. Okay. Vi skal alligevel dreje der. Jeg slog en træer. Vi skal alligevel dreje dernede, så. Så det gør vi bare her. En træer. Og det var ikke engang med snyd ret meget. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Var det faktisk ikke? Nej. Altså, jeg stoppede den måske en lille smule med foden, men ellers ikke. Lige meget. Medicinen er klar. Jeg skal lige have kameraet. Jeg tager en med kokos. Okay, jeg skal lige filme. Jeg tager den her uden kokos. Lad os lige se den der uden kokos. Da-da. Må jeg se din? Da-da. Da-da. Smask! I en mundfuld. Fuck. Min mund er ikke stor nok. Så må du smide. Jeg tager den i videre. Jeg snyder. Jeg fik den ind i en mundfuld, men det var en stor mundfuld. Så går vi videre. Jeg tror desværre, vi er nødt til at tage en straf igen. Ja, det er jeg også bange for. Men så kan vi jo selvfølgelig komme hele vejen tilbage igen, der så slipper vi for helt så mange straffe. Det kan jeg godt nok. Okay. Slå 6. en 6'er. Hvad var den? Det var kanel. Yeah! Yes, det siger du nok nu. Jeg elsker sgu da kanel. Kanel, kanel, kanel. Så er det kaneltid. Kanel. Værsgo at døbe en finger. Og jeg døber lige. Nam, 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 nam. Ej, det smager faktisk okay. Det er sgu da ikke en straf. Nej, det er lidt stærkt i det, men, men slet ikke noget ligesom ingefær eller peber. Nej, Det går lige. Det kan vi nok overleve. vi er jo ikke på chiliflager. Ikke endnu. Der har vi da været heldige. Nå, vi skal den her vej, ikke? Det er lige meget, Jo, det hører med, det der vi lige har betalt for, gør det ikke det? vi skal dreje det her, men vi skal betale igen. Og hvad var det nu, man skulle have chili-flager for? 1. Så prøver vi det. Ja. Slå! Ja, det er så kanel igen. Nej, det var... Hej, du ramte den etter. Chiliflager. Terning. Jeg vil gerne have chiliflager. Og jeg lover, at jeg skal nok filme mig selv, når jeg tager det der chiliflager. Altså mere end en. For jeg kan du huske sidste video, som gik galt, hvor jeg prøvede at tage mere end en. Ja, tak. Og jeg lover, at jeg skal nok filme mig selv, når jeg tager det der chiliflager. Altså mere end en. Lover. Ammer halvhed. Altså. Lad os se dig spise det. Kig på kameraet. Nam, nam, nam. Jeg fik kæmpe meget ind i munden. Du er godt klar over, hvor meget jeg tog. Jeg havde helt tungespidsen fuld med det. Far, prøv at høre, jeg tog næsten hele din hånd. Ej, og det kan du godt holde til? Ja. What? Jeg håber, jeg ikke laver tøndeskid. Nej, det håber jeg da heller ikke. Det var stærkt det der. Bare lidt. Har vi betalt for det der? Yes,
Det synes jeg har i hvert fald med det chili der. Du har sådan set klart. Lidt straffende. Jeg havde også tænkt os at bruge de der flodboller med medicin. Ja. Hvorfor gjorde du det? Skal vi ikke have medicin? Nå, så ser jeg. Janks! Så skulle den jo gerne lande på en træer. Gjorde den ikke også det? Jo. Jo, det er da en træer, det der. Det kan jeg da se. Snød, slet ikke. Glemte jeg at filme mig selv. Jeg tror, jeg glemte at filme mig selv. Det finder vi ud af. To ind med kokos. Og jeg smasker den op i panden. Snød, ja. Nå, nu er jeg så kommet hjem med. Nu har vi ikke mere straf tilbage. Skal vi da lige vise mit hus? Jo. Okay. Skal jeg så løbe hjem af og vise det? Ja, Okay, jeg løber lige bagved dig så. vi ses derhjemme. Vi ses derhjemme. Jeg vil bare sige tak, fordi I så den her video. I er rigtig hjertelig velkommen til at trykke på like og subscribe. Det er jeg rigtig taknemmelig for, hvis I vil gøre det. Og så ses vi bare i næste video. Hej!